Vi kan godt lide vinteren i Danmark, men vi fik en invitation til at komme til Spanien. Og se, vi kan allerede se forskellen på naturen oppe fra luften. Vi er i Spanien, i en by, der hedder La Cala, i den sydlige del af Spanien. Og nu skal vi op og på tur og udforske. I dag går turen til. Turen har været kendt for at være verdens farligste vandresti. Spændt på turen i dag. Når man har højdeskræk, så bliver man jo nødt til at udfordre sig selv, og det må man sige, det synes jeg har gjort ved at sige ja tak til den her tur. Så det bliver spændende. Stien er blevet istandsat de sidste 4 år, og er nu ikke længere en farlig tur at bevæge sig ud på. Men alligevel kræves det, at alle bærer hjelm, for vi bevæger os jo ud i bjerge, hvor der kan falde noget ned ovenfra. Det er nervepirrende det her. Og her bevæger jeg mig frem med lidt usikker stil. Og det er da slet ikke provokerende, den legende lethed, der er over de andres gang. Nu hvor jeg selv går og øver mig i at være rolig. Men se lige, her er jeg ikke modig. Selvom det er nervepirrende det her. Men nej, mellem os, så var det Ole, der filmer, så modig var jeg ikke. Det gør jeg næste gang. Men har du opdaget det? Nu er gelænderet fjernet. Men bare rolig. Her er en meget bedre sti, hvor vi kan gå og nyde for eksempel en hel flok ørne, der flyver over os. Og tog, som pludselig kommer ud fra bjergsiden. Men nu skal vi på den sidste etape, hvor vi virkelig skal høre efter, hvad der bliver sagt af sikkerhedsregler. Og mens vi venter på at få lov til at fortsætte, så ser vi pludselig, der er nogen, der har taget en anden vej. Jeg tror ikke, de har helt hørt efter, hvad der blev sagt. Der er langt at falde ned. Dum vej at vælge, efter min mening. Så vi fortsætter at stige. En fed tur, den her. Måske udfordrende for nogen. Nej. Vi nærmer os højdepunktet for nogen. Jeg ved ikke lige, om det er højdepunktet for mig. Men som I kan se, så tager jeg et skridt ad gangen. Vi fik faktisk også at vide, at her ved de orange mærker, må vi ikke stoppe op og kigge, men vi skulle holde os i bevægelse. Og fremad, det går. Og så pludselig er vi frem. Hvad? Så slemt er det jo ikke. Og til jer, der tør kigge ned. Det er lidt vildt. Og smukt. Også selvom det blæser. Så går jeg da meget roligt. Og det har Ole så gjort hele turen rundt.
Sikke en fantastisk tur. Vi anbefaler den på det kraftigste. Det er slet ikke til at forstå, at man har gået der. Så skulle man tro, at vores eventyr er færdigt for i dag. Men sådan er det ikke. Det bliver vildere. Vent og se. Jeg håber, vi kan komme hjem igen. Ja. Det er noget rundt. Det har vi ikke med til at rulle. Jeg har set på kortet, at der skulle være et vandfald her i området. Man kan høre vandet. Så man kan se det her. Så jeg håber ikke, vi skal kravle ned af her for at bade i det. Så vi går i gang med at lede. Nu her er hunden for tidligere. Jeg ved ikke, om den også vil med ud og bade. Men nej, den fulgte os ikke længere. Gad vide hvorfor. Er det derhen, Ole? Okay, så kommer jeg ned. Men det var det ikke. Så går vi op igen. Og vi øver os i at filme på flere vinkler. Klippe. Hej. Kortet viser, at det ikke er det her vandfald, vi leder efter. Det store vandfald er længere inde. Ja tak til en hjælpende hånd i det her terræn. Den er meget lille, svarer jeg Ole, da han spørger, hvordan det næste stykke er. Og så bliver stien helt væk. Så sidder jeg her på en sten og har sendt Ole i forvejen den vej der. For at finde ud af, hvor langt der egentlig er hen til vandfaldet, fordi det er lidt stejlt her. Og kan man sige, mine små ben her, de er altså ikke, de har ikke evner til at gå godt her. Men der er faktisk ret stejlt lige her. Og her går det altså bare nedad. Jeg sidder lige og venter. Ja, jeg er nået ud til vandfaldet. Eller hvor det skulle være. Man kan se vandfaldet inde i hulen, som normalt ville vælte ud over stenen foran. Og søen, som kan ses på kortet, er heller ikke helt intakt. Jeg tror, der skulle være vand hen over disse sten. Halløj, hvem har vi her? Ja, han fandt tilbage.
Og så tager vi et valg. Nu er vi på vej ned i vandet. Som det kan lade sig gøre. For i vandet, det skal vi. Der hvor håndklæden ligger. Ja, jeg prøver at komme derhen. Prøv at se, hvor der du er henne, så jeg kan ramme stedet. Det håndklæde der, det er sådan lidt svært. Det er ude af værket. Ja. Lige til solnedgang. Dejligt. Men jeg skal nok have lidt hjælp for at komme derover. Står du fast? Ja, står meget fast. Ja, vi kan godt se det. 2 tosser på tur. Og det er lige netop derfor, at vi gør det. Vi synes, det er fedt, og vi nyder disse stunder i naturen. Det var præcis til solnedgang, det her. Og nej, vi havde ikke tænkt på, at i Spanien kommer der ikke tusmørke som i Danmark. Der bliver mørkt. Det var lidt en scary tur at gå på de der glatte sten i mørke. Ulle, vil du vente lidt? Hvor meget strøm har du på din telefon? 32%. Så må vi håbe, det holder til turen ud. Ja, det tror jeg også. Ole, man kan overhovedet ikke se dig, der er helt mørkt. Hvor lang tid er strækningen tilbage? Det ved jeg ikke. Det er det, der er sjovt ved at være i naturen. Jeg ved ikke, om det er så sjovt lige nu. Men mindre end en kilometer, ved vi. Ja, mindre end en kilometer. Ja. Så skal jeg ned af her. Jeg tror, jeg slukker. Her hvor vi går, der er lavt til loftet. Men hvordan kan det være, når der er vi udenfor? Der plejer at være højt til loftet. Det er fordi, der er busker og træer, der kravler ind under. Ja. Der er meget lavt til loftet. Ja, jeg kunne godt fornemme det. Ja, vi skal godt nok holde tungen lige i munden, når vi går her. Og pyha, så nåede vi ud til grusvejen. Man kan godt fornemme byen derinde bagved næsten. Det er lyst og lige sådan kommer op, og så er munden deroppe. Godnat, og tak for en meget berigende dag. Hvad? Præcis som solen dukker frem, sejler et fragtskib forbi. Men ja, en ny dag begynder, og et nyt eventyr. Så er vi på tur. En lille tur i det spanske. Jeg så en teltplads på kortet. Men hernede i Spanien der er ikke helt det samme, fordi her der lå en garage i et boligområde. Så, men ellers så går turen fint. Det er rigtig lækkert her, hvor vi går. Så det er sådan der. Nogle gange så viser korten ikke helt det, som man tror, de gør. Det er fedt at være ude. Ja, som en skarpe cirke måske har opdaget, så er jeg alene på tur. Kittys ben havde brug for en hviledag efter gårsdagens strabasser.
Fantastisk udsigt hen over byen 3-4 km heroppe fra. Og se, hvad der støtte på nede i byen. Et vildsvin og resten af flokken. Ja, sådan en flok har jeg ikke mødt i byen i Danmark. Endnu en frisk og ny dag er startet, og mine ben har fået en god hviledag, så jeg kan vide, hvad vi finder på i dag. Nu skal I se her. Man kan sige, jeg håber I kan se det. Det går allerede opad her, lige tæt ved byen. Men vi glæder os til at komme ud og kigge. Og prøv lige at se allerede. Kig herude over. Der kan du se lidt af byen. Og for enden se vandet. Ja, og tidligere i dag stødte jeg igen på disse banditter nede i byen. De render åbenbart tit rundt i den del af byen. Ja, og ham her. Jeg er da godt nok spændt på, om vi kan forvente at støde på nogle af dem heroppe. Så er der oppe bakke. Lidt stejlere end før. Og her træsker Ole stille og roligt opad. Og her når jeg også toppen. Det er lidt hyggeligt. Nu kan man se, hvor Ole er i skyggen, efter han har fået kasket. Hat. Ja, det er rigtigt. Det område her, der er billige oliventræer, eller olivenbuske. Virkelig et smukt område at bevæge sig rundt i. Yes, en varde, som er en menneskeskabt stabel af sten. Jeg elsker sten, og jeg elsker de skulpturer i naturen. Så selvfølgelig skulle jeg også lige være med. Det kan virkelig hjælpe dig til at finde ro i sindet. Prøv det næste gang, du er i naturen. Og her ser du også gøre os klar til at sige en masse til dig. Ole tager lidt vand. Så kysser vi lige. Så fnander vi lige. Og kommer så i tanke om, at vi ikke har fået mikrofoner på. Og går derfor bare videre. Op. Og ned. Her for neden af bakken får vi så øje på et træ. Selvfølgelig på toppen af en okay stejl bakke. Så vi må da bare lige opad igen. Et skridt ad gangen. Så når vi toppen, og det smukke træ får en krammer. Mens jeg sætter mig godt til rette og får en velfortjent pause. Og nyder udsigten. Farvel og tak for nærværet, smukke træ. Og læg lige mærke til den anderledes klippeunderlag, som vi går på. Heldigvis er vi nu nede på lige grund igen. Ej, Ole, hvad er nu det? Kortet viser den vej, siger Ole. Jeg ved ikke, om I kan se det, men det er ret stejlt her. Ja, det er stejlt. Og jeg må selvfølgelig også opad. Bemærk lige figuren i baggrunden. Jeg var lige ved at vælte. Så er vi nået næste bakketop.
Og hvis du kigger, så kan du se træet. Jeg er lige derovre. Der var vi lige før. Ja, så er det helt dejligt, når man har haft sådan en tur op af en bakke og ned af en bakke, at man igen kan gå lige. Og det er det her med, at man skal ikke være bange for, når man støder på noget, hvor det går lidt op ad bakke, eller meget op ad bakke. På et tidspunkt så stopper bakken, og så går det lige ud igen. Prøv at se, om du ikke kan klare den tid, hvor det går op ad bakke. Det er helt sikkert, at på et tidspunkt, så stopper bakken. Og du kan nyde udsigten fra hvor du er. Tak fordi I kiggede med. Vi ses på næste video. Husk lige det der med at dele og del og like og alle de ting. alle de der ting. Så vi kan se i følgerne også. Yes. Hej.